Word life. This is basic thugonomics. This is basic thugonomics. Word life. Hvorfor kommer du sent? Hvor rager det bare? Ned på din plads! Nå ja, vi får en ny elev. Vi får en ny elev i klassen i dag, som er... Bøsse! Nej, ved I hvad, nu skal jeg altså seriøst tale pænt, okay? Vi får en arabisk elev i klassen i dag. Som har en lille tidsmand. Det er sikkert rigtigt. Gud er helt det perkersvin. Okay. Du er den nye elev i klassen, kan jeg høre. Okay. Det er altså vores nye elev. Han gemmer sikkert det der. Han gemmer sikkert smågævn det der. Okay. Du kan stolen fed. Slemt. Hvad klår du på? Jeg kan ikke lide det. I er fri. Klokken er kun 1 minut over 8. Ja. Jeg burde vi ikke have nogle timer. Skal du argumentere med, om du er fri? Jamen, vi lærer jo ikke noget. Fucking fucker på stykker, man fucking... Hej! Jeg ved ikke, om du har hørt det, men på den her skole, der får alle nye elever sådan en flad af alle eleverne fra ens klasse. Seriøst? Ja, men jeg starter, fordi jeg er din lærer. Undskyld. Ja, Hvad nu, hvis man ikke har lyst? så får du en flad. Så det... Nej. Jo. Hvis nogen af jer skulle undre jer, hvorfor jeg er så lidt i klassen i dag, det er fordi de andre er til fodboldturnering, og I er bare for fede til at være med, eller for dårlige. Især dig, du er ikke for fed til at være med. Men vi har desværre fået 2 perker i klassen i dag. 2 nye perker. 2 nye pakker! Jeg kommer til at være sammen med mine venner! Hold kæft! Jeg henter dem lige. Hej, perker 1. Hej. Perker 2. Racist! Hold din kæft! Det er perker 1 og perker 2. I racist! Hvad siger du dig, din fede svin? Du skal ikke... Racist! Hej så. I har fri resten af dagen. Kom her, ud. Ja. Fuck! Fuck er det her? Hvad laver du? So, you think you're untouchable? Word life. This is basic thugonomics. This is basic thugonomics. Word life. I'm untouchable, but I'm forcing you to feel me. Word life. This